Vidste du, at indbrud smitter? Nej, men det gør det faktisk. Hvis der for eksempel har været indbrud her i nummer 13, så er der forhøjet risiko i ugerne efter i hele nabolaget. Derfor er det ret vigtigt, at du siger det til hele nabolaget, hvis du ved, der har været indbrud. Det har vi gjort let i Nabohjælp-appen, så alle i området får besked, og ikke kun dine nærmeste naboer. Det ved Bo noget om. Ja, jeg havde jo indbrud i huset derude, og i den forbindelse, der ringede jeg selvfølgelig til politiet og fat i dem. Men det jeg også gjorde, det var, at jeg tog fat i naboer og genboer og dem, der bor i området herude. Så vi sammen kunne være opmærksomme på problemet. Tak, Bo. I appen får du endnu flere tips og tricks til, hvad du kan gøre, så tyven ikke har lyst til at komme på besøg i jeres nabolag igen. Så hent appen i dag. Det er nemt, gratis og sikkert.